eftermiddag alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen. Vi skal jo have to rigtig vigtige kulturbegivenheder afviklet i dag. Vi skal overrække årets kulturpris, en stor ære, både give den til jer, og også at få den, håber jeg. Og så skal vi afsløre efter en lille pause på et tidspunkt noget andet vigtigt, nemlig årets Spotlight-plakat, hvor der er en rigtig, rigtig stærk vinder igen i år. Vi har aldrig haft en dårlig plakat endnu, og den i år er fantastisk. Men først, så skal vi overrække Vejle Kommunes kulturpris. Og vi har givet den til mange forskellige kulturaktører, for Vejle Kommunes kulturliv er mangfoldigt, og Gud skal lov for det. Og der er rigtig mange, der kunne have fortjent den. Vi har aldrig haft så mange ansøgere, og mange indstillede, hedder det, som vi havde i år. Det er ganske fantastisk. Jeg tror, der var 15 eller 17 indstillede. Og jeg tror, det er en tredobling af, hvad det plejer at være. Så det siger jo noget om, at det er ekstra flot at vinde den i år, kan man sige. Det er rigtig flot. Og jeg skal motivere, og det falder mig let at motivere årets kulturpris, fordi jeg har kendt de her to lidt skøre og dejlige damer i lang tid, siden de startede projektet. De startede, jeg skal sige, så jeg har glemt Kleenex, så du skal sørge for at holde tårerne inde i dag. Du er selv med, det er godt. Jeg havde faktisk lovet at tage et par Kleenex med til Sande, fordi hun kommer til at hylde den dag om. Over et eller andet, det ved vi. Så krammer jeg. Ja, hun krammer sgu også. Ja, det er godt. Det her projekt for, hvad er det, 3-4 år siden, I startede på det? 3 år siden. Der var Dan Skærning, børne- og familieudvalgsformand, som er her et andet sted. Vi var inviteret til et møde nede i spænderighallerne, og vi vidste ikke helt, hvad det drejede sig om. Det var noget med nogle børn og noget kunst. Og vi tænkte, det lyder da meget rimeligt, at vi to er inviteret til det. Og der sad så 2 damer og fortalte, at de ville... For det første havde de en stor passion for både kunst og også for det sociale. Jeg kalder dem søstrene omsorg. De vil gøre noget. De var indigneret. Og ud af indignation opstår alt god kunst i virkeligheden. De kunne ikke leve med, at vi i Danmark ikke kunne tage vare om de svageste børn. Det vil de gøre noget ved. De vil gøre opmærksom på det. Og hvordan gør man så det, når man har en kunstmaler og en mangeårig socialrådgiver? Så kombinerer man de 2 ting på flot vis. Og de har nemlig forstået at bringe kunsten sammen med det faglige på helt fantastisk vis. Og jeg har fået bredt den her agenda ud i hele Danmark, uden for Danmark også, Grønland, så vidt jeg husker, som også er vigtigt. Og har fået skabt bånd. Vi har fået formidlet det her meget, meget svære og meget tunge budskab på en måde, som folk forstår. Og I taler ikke kun med ord, I taler også til følelser. Og det tror jeg er vigtigt, når man skal formidle sådan et budskab. Det er unikt, og det kan I være rigtig stolte af, og vi er rigtig stolte af jer i hvert fald. I har utrætteligt, vil jeg sige, fået udgivet bøger, I har lavet installationer, I har lavet kunstudstillinger, I har lavet et meget, meget stort oplysningsarbejde med konferencer, og har virkelig på alle fronter kæmpet for det her projekt, og I lykkes i høj grad. Vi kommer aldrig i mål med at skabe opmærksomhed nok på det her problem, men I har gjort en stor del af til, at det er blevet meget bedre, og tusind tak for det. Det er fantastisk. Kan det give mig en hånd foreløbig? Det er særligt ved de her 2 damer, at de giver aldrig op. De bliver ved. Jeg tror nok, Dan Skærning, han adopterede Sande, og jeg adopterede Lene lidt, fordi det var sådan en kultur, og så stod vi hver deres ringhjørne på nogle gange. Og det har vi været rigtig glade for. Det har været en fornøjelse at være med på sidelinjen, helt ude på sidelinjen. Også selvom man egentlig i sommerferie lige pludselig kunne kravle væk fra Tour de France-skærmen og skulle fotografere sammen med nogle mærkelige blomster, og ikke helt forstod, hvad det gik ud på. Men det gav mening, og det giver mening, det I laver. Og jeg synes, der findes meget smuk kunst, men der findes ikke så meget smuk kunst, som også giver mening. Og det I laver, det giver i høj grad mening, og det ændrer verden. Og tak for det. I har i høj grad fortjent årets kulturpris. Vil I ikke komme herop og få den? Ja. Jeg så godt, I kan høre, det kan I ikke? Ja. Altså, det er en rigtig god dag for kunsten i dag. Hvor Vejle Kommune har set og anerkendt det unikke i barns stemme. Set, at kunsten kan bruges på en helt ny måde. Og set, at professionelle kunstnere kan, hvis det er på lige fod, gå ind i et tværfagligt samarbejde, skabe komplekse problemløsninger, og her bruge kunsten som formidler til at vise, tydeliggøre og fortælle med en sanselighed, som berører og skaber dialog og eftertanke.
Det er dejligt, når kunsten ikke behøver at forstille sig, eller være provokerende for egen skyld, eller være så virkelighedsfjern, at ingen tør sige, at de ikke forstår den. Det er dejligt, når kunsten bruges som et barns stemme, hvor Sanne og jeg formidler et ubærligt emne omkring udsatte børn. Formidler det, så vi alle bliver i stand til at kunne rumme, høre, se og handle på den information, vi modtager. Vores erfaring fra ca. 25 rundvisninger på Vejle Kunstmuseum viser helt tydeligt, hvad kunsten kan gøre ved os alle, når vi oplever den. Vi ser, at barns stemme, malerier og lyd rammer vores følelser, rammer vores samvittighed, vores hjerte, og denne oplevelse er med til at bane vejen, så vi kan tage imod og handle på den ubærlige viden og information, vi får omkring børn, der har det svært. Kunsten kan bruges overalt, og for eksempel lige nu arbejder Vejle Kunstmuseum på at vise, hvordan kunsten og kunstnere kan være med til at give demente og deres pårørende en fælles positiv livsoplevelse selv midt i alt det svære. Kulturprisen i år er fremadrettet og peger ind i fremtiden. Viser, at nye måder at anskue og se virkeligheden på kan bruges i offentlighedens interesse, og det er en stor glæde at modtage den. Tak. Kan I høre, hvad jeg siger? Her så I rollefordelingen. Lene, hun siger de gode ord, vi kommer til at tænke over, og jeg skal så som projektleder lave selve takketalen. Og det kan jeg også godt. Vi vil takke komiteen for, at I har givet Lene og mig prisen i år for barnets stemme. De der 10.000 kroner, der følger med prisen, falder et tørt sted. Det er ikke fordi pengene skal bruges til underskud på Lenes og min bankkonto. Vores private budget det er vant til at blive udsat for et vist pres, når vi bruger tid og ressourcer på frivilligt arbejde. Jeg vil i stedet for supplere Lene og sige, at kulturprisen den vil blive brugt som udvikling med nye initiativer i barns stemme. Det vi glæder os rigtig meget til er blandt andet, at vi skal udstille på Grønland, hvor Lene har etableret kontakt med formanden for de grønlandske kunstnere, Buti Petersen, og jeg har kontakt med børnerettighedsinstitutionen MIU. Det bliver en dialog, det bliver en udveksling af erfaringer. De er især fascineret af vores måde at fokusere på at lytte til barnet, og hele tiden have barnet i centrum, og måder man kan gøre det på, og så kunsten man kan gøre det med. Og jeg er især selv fagligt meget optaget af de udfordringer, de står overfor i Grønland, og hvordan de løser dem socialt. Vi vil gerne takke Vejle-museerne for et godt samarbejde. Jeg vil faktisk sige virkelig godt samarbejde i 2014 omkring barns stemme, Mælkebøttebørn, kunst og livskraft. Tak til Nina Damsgaard, fordi vi fandt sammen om at udstille på det her dejlige sted. Det lykkedes os også under kyndig ledelse af museumschef Ove Sørensen. Det var jo også lidt nødvendigt at få en fantastisk åbning, og jeg synes også, at vi havde et dejligt samarbejde med Anne Mette og Trine Grønne i forhold til at få det hele opstå. Så tak for det. Så sagde Lene det der med de 25 rundvisninger, så det springer jeg lige over. Det fik vi lige koordineret. Ja, det jeg dog vil fortælle, det er, at det, der kommer ud nogle gange af aktiviteterne, det er jo, at Lene på en af de rundvisninger får kontakt med en ung pige, der har oplevet en del mere, end det man skal i barndommen. Den unge pige kommer så efterfølgende i praktik på Lenes værksted, uden beregning som sædvanligt, når Lene åbner sit hjerte og stiller sin kunst til rådighed. De arbejder nu på, at den pige skal lave en udstilling selv, komme ud på skolerne, og så fra ung til ung formidle, at der er håb og muligheder.
Og det er det der med den ringe, der breder sig i vandet. Dan Arle har til vores store fornøjelse flere gange offentligt også i dag fortalt, at vi er alt skøre. Og kan det virkelig lade sig gøre det, de har gang i? Og jeg tror, du vil tænke det samme om det nye eksempel, jeg kommer med nu, som vi skal i 2015. Vi er i gang med at invitere nøglepersoner fra kirkelige samfund her i Vejle til en arbejdsgruppe, der skal afklare, om vi kan arrangere en social konference som opfølgning på frivillighedskonferencen. Vi har haft det første møde i Vejle Provsti og skal nu i gang med de andre trossamfund. Visionen er, at mødet og samtalen på tværs af trossamfund kan medvirke til et udspil omkring barnet og det almenmenneskelige. Hvis man ser tingene med barns øjne, bliver det svære enkelt, og det bliver nemt at handle og skabe sociale løsninger for de børn, der har mest brug for civilsamfundets indsats. Vi har brug for at blive mindet om, at lige meget hvilket udgangspunkt vi har socialt, religiøst og etnisk, så har børn ikke brug for et lokalsamfund med dem og os. Mønsterbrydning trives godt i fællesskaber, og når vi, siger vi. Til sidst vil jeg takke bestyrelsen og medlemmerne i foreningen Barns Stemme. Det står vist over et eller andet. Og de frivillige, der har hjulpet os med udstillinger og aktiviteter i 2014. Med jeg i ryggen kan Lene og jeg udfolde vores to fagligheder sammen og holde den offentlige samtale i gang om de mest udsatte børns vilkår, indtil vi som samfund kan se os selv i øjnene. Tak for prisen. Den er glad for.